Alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen. Jeg har lige været på ferie, så jeg har tænkt mig at få lave den her nye video. Men jeg håber virkelig, I kan lide den. Jeg har nemlig tænkt mig at prøve Drive City All Rear Phones. Og det er et spil, jeg har prøvet lidt offline. Men jeg er lidt ude mig til den her video. Ja, som I kan se, så har jeg de her ting. Jeg har tænkt mig at læse med dem ud. Dem for grund af noget med en kamp imod en person. Jeg prøver at slå den person. Men jeg tror bare, jeg tager en boombog. Den der. Vi skal også lige have noget healing. Så tager en slurpfish. Eller hvordan man nu taler det. Og så er det Wings of Icarus. Så har jeg en plads til overs. Og det kan... Faktisk så er næsten lige opdateret det her spil. Jeg tager bare den der. Og ja, det her spil handler bare om at køre rundt i ting. Så der man tager forskellige steder rundt, og der er en nærmest. Og jeg er herinde ved spawn, så er der, så kan man ikke komme. Jeg tror, jeg tager den der. Den er sjov. Men ja, man kan tage forskellige steder rundt. Der er her military base. Her ender det om at stjæle ting, inden botsene opdager det. Og botsene, de dropper virkelig mange ting. Sådan en gun. En rare gun. Så tager jeg den her. Yay! Nu kan de styre. Jeg vil sige det efter mig. Jeg kan gerne op og køre i den. Så. Der skal nogle ting, jeg ikke kender helt ud af. Men det kommer herned i, eller ikke helt. Ja. Det er nok ikke den bedste idé. Men i den her video har jeg bare tænkt mig at rende lidt rundt. Nu er der lige komme tilbage på førersædet. Og det er også bare styre til folks ting. Nå, der døde jeg. Ærgerligt. Det er egentlig ret sjovt det her spil. Undtagen når man dør. Nogle gange så er der nogle ting, der forandrer sig lidt. Så for eksempel så plejede der at stå Jollywood. Ups.
Jeg prøver bare lige nu at dræbe den der person. Der. Personen har åbenbart ikke våben. Det var nemt. Nemmere end det plejer. Fordi den er det 100% bots. Nej, rigtige mennesker. Det gør det ikke 100% nemt. Men heldigvis tager man ikke push. Hvad er det for nogle traps, du laver? Hvad er det for nogle traps? Hvorfor? Hvorfor? Svar mig. Svar mig nu. Kan du ikke tale? Og så er vi tilbage hertil. Det er et ret stort map. Ja. Jeg tror lige, jeg snupper en... Og man får pinde det her, en eller anden grund. 10. For hver af dem, der dør. Så snupper man bare den her. Det er den eneste måde på helikopter på. Men det er også en anden måde, man kan få flyver på, har jeg opdaget. Det er overbestået. Så over ved den her, så er der nogle flyver hernede. Nå, der røg jeg. Der er dirty. Og dig der, du skal også dø. Nå. Sådan. Og så er der også på Warhusen. Nej. Irriterende og folk, de bare laver snimor. Eller noget. Jeg vil ikke sige, at det er kun af dem. Og den er en ny bil. Ej, den dør hurtigt. Og selvom den har en meget mærkelig form, der dør hurtigt. 111. Uden boost. Det er hurtigt. Og herover kan man også betales.
Det er lige derinde. Ja, så bliver det til at tage den her. Nå. Så må jeg ellers få duftet og komme tilbage igen. Fordi de er lidt for meget opstået. Jeg har 11 mønter, som jeg ikke kan bruge til noget. Det her, det er ikke der penge. Ja, men det købe... Hvad er det for at købe i det her? Hvad er den her til? Hvis du nærmest tror, det er sat på Zeros madder. Ja. Nej. Nej, missil. Jeg vil ikke have nogen missil. Nej. Jeg spiser lige min fisk. Ja, tak, fiske. Hvis de skyder en missil efter, og den her, så dør den. Nej. Nu må jeg tage det fra det andet sted. Jeg kom på. Jeg er på. Nej, jeg vil på. Nå. Nej, den er der stadig. Tag dem på, tag dem på. Jeg vil bare dem på. Nej. Så tager jeg jo. Jeg tænker lidt på at lave den her om til den flyvende pumpe. Så når jeg hopper af, så får jeg den til at springe i luft. Ej, der ser sort ud der. Nå. Åh. Ja. Jeg tror, jeg vil parkere den her om bag ved bygningen. Ja. Sådan. Så skal jeg bare bytte en af de her ting ud med en bombe. Så en af dem fra den nye sæson. Så det. Det er bare her om bagved.
Så pakker jeg den bare lige ind. Sådan. Så er den klar. Til at lige gøre en af det. Så. Faktisk særlig meget train. Jeg tager lige den her bil, og så kører jeg derover. Og det kan godt være hurtigere. Så. Og jeg skal lige se nu. Så jeg snart derovre. Jeg kører bare lige forbi her. Sådan. Åh nej, så må jeg tage den her over. Det skal bare blive party gør det. Det vil være en OP prank at lave. Jeg er glad for, at det ikke er mig, det går ud over. Jeg sætter bare en masse af dem her på. Ja, så. Fight the next og vægt, trykker den ned. Nej, den er helt blevet lavet. Og der er tomt nogle træer. Wow, bomberne brændte ikke. Hvor er det Hvor var det smukt at se. Jeg står bare lige i live. Og sådan. Ind i sikkerhed. Ja, sådan. Reddet af det her sted. Spiser bare lige. Jeg fik i hvert fald lavet nogle ting i det her. Og det er det vigtigste. Så jeg tænker, jeg lige vil slutte den her video af med en eksplosion. Ja. Jeg skal bruge mange af dem. Ja, det gør ikke noget.
Okay. Hvad skyder nu? Ja. Og det var så alt for i dag. Jeg håber, I tog lige videoen. Ja, jeg har lige brug for den der lille eksplosion. Men det var alt, hvad jeg ville i dag. Jeg håber, I tog lige videoen. For den er slut nu. Men vi ses i næste video. Hej!